se, hvad der står der? Og du har læst, hvad der står? Lige præcis her, der kan man få et virkelig, virkelig godt og klart ekko. Har du aldrig hørt om det? Altså, skoen? Altså, når jeg råber, så lydbølgerne, de bliver reflekteret. Skal jeg prøve at vise dig det? Hey Lars, nu bliver min bil, eller for du skal rende mig godt nok langt ud på landet med den der. Så du tror ikke på det? Nej. Men skal vi lige prøve? Så prøver jeg at råbe. Hvad drikker Møller? Hør det? Hvordan fanden kunne den vide det? Tror du det, er du ret? Jeg har nogle ting, jeg godt vil spørge om. For jeg er en blodpakker, og kommer jeg nogensinde ind i normal klasse, og så bliver Donald Trump, han blev siddende, eller hvad? Please enter. Jakob, den ved jo ikke noget. Der er fem drenge inde i min klasse! Den siger ass. Jeg gider det ikke! Nu er der både røv og pik og alt muligt, den råber på mig. Det eneste, han gør, det er bare at reflektere din lyd tilbage til dig. Prøv at råbe, hvad drikker Møller? Jeg kender en, der hedder Møller, der drikker en masse bajer! Så du skal spørge, hvad drikker Møller? Det er det, du skal råbe. Hvem drikker bajer? Fuck, får du den til at sige Møller? Prøv at råbe det efter mig. Hvad drikker Møller? Han drikker bajer! Der er dårlig forbindelse. Jeg er ude. I'm out. Jeg synes faktisk stadigvæk, jeg har en okay nice røv i dem her bukser. Fuck den der.